Hej guys, og velkommen til den her CSGO Case Simulator. Det er lidt ligesom CSGO, når man åbner case. Men det her, det er sådan en simulator, hvor det sådan lidt... Ja, jeg har prøvet det lidt, for at kunne se, hvordan det fungerer og sådan noget. Så jeg er ikke bare sådan, i videoen sådan, hvad gør man? Så ja, hvis I undrer jer over, hvordan jeg kan snakke i den her video... Så er det fordi, jeg har optaget lyden fra min iPod. Og så har jeg bare optaget CSGO Case fra mit program på computer. Så jeg her, eller... det går helt galt. Så I kan logge ind, eller I kan komme på den her med hjemmeside på computer gratis og prøve at åbne cases. Jeg tror ikke, I får noget ud af det, men I åbner bare cases og alt muligt. Og grunden til, at jeg gør det her, det er fordi, jeg vil se, hvor meget jeg kommer til at spille af mine penge, og hvor meget jeg kommer til at tjene, og hvad jeg kommer til at få og sådan noget. Så ja, jeg skal nok leave et link ned i bunden i kommentar, eller ikke kommentar, i beskrivelsen. Så hvis I kommer på computer, så kan I bare gå derned og klikke på det. Så kan I selv prøve at åbne sådan nogle cases. Og så hvis I er herinde, så kan I logge ind via Steam. Så der står et eller andet Steam heroppe, så kan I logge ind. Og så kan jeg prøve, men I kan også bare prøve uden at logge ind, så ja. Så lad os bare prøve, og jeg synes, at vi skal åbne 3 cases. Fordi, ja, alle sammen, de kommer til at tage alt for lang tid. Og jeg tror, jeg kommer til at åbne 5. cases af hver af kategorier. Så ja, så det bliver 3. Fordi jeg tror, der er 18 her, så det går op. Så 3 og 3, 6, 9, 12, 15, 18. Så ja, det går op. Så og i dag, der synes jeg, vi skal starte med Armsteel. Yes. Så den næste case, det bliver Armsteel 2, og så næste case igen, det bliver Armsteel 3. Så ja, det er meget simpelt. Så vi starter med Armsteel. Og så skal vi se, hvad vi får. Og by the way, jeg er ikke sådan en CSGO pro shit. Jeg er sådan en noob, I guess. Altså, jeg har kun åbnet sådan, like, 2 cases i alt. Det er så, ja. Ja. Så ved I, hvor meget jeg har spillet. Jeg har kun spillet 33 timer CSGO, tror jeg det var. Jeg ved det ikke. Jeg kan ikke huske det. Men så lad os prøve. Og jeg får... Star Trek MP7. Næh, det var ikke rigtig den, jeg ville have, men altså... Tja... Field test? Okay. Come on, push your luck. Ja, det kan jeg ikke gøre for. Så jeg fik... Ja... Yeah, den... billigste, eller den, der kan sælge mindst. Så kan I se, hvad den kan sælge for, og sådan noget. Det er ret sejt, ikke? Ret sejt, ja. Og så herovre, der kan I se, hvad I sidst har fået, og sådan noget. Og her, der er det weapons, sådan blues, og lilla, og alt muligt. Og her er det sådan cases. Og her, der kan I slå lyden fra, og autospin, hvis I vil have den hele tiden skal åbne selv. Og price, det hvor den viser priser. Og så global stats, der kan I bare se sådan, hvad folk har fået. Ja, det er rimelig stort tal, se ligesom cases, den kan I ikke følge med. Så ja. Yeah. Så lad os prøve igen. Og hvad får vi? Vi får... SG-505... nej, okay, MP7, okay. Det er så en dårligere version af den, jeg har fået af Star Trek, men altså... det var lort. Hvis jeg får den igen, ikke? SG-503, det ved jeg ikke helt, om jeg... My hot things, ja. Ja. Nå, anden sidste gang for den her med... den første case. Og vi får... M4A1S Darkwater. Den kan sælge for 4,4 dollars. Okay. Not bad, ja. Skinnet er sådan lidt kedeligt, vil jeg sige. I don't know. Det er ellers bare mig. Så
Lad os prøve vores sidste gang for den her case. Og vi får... AOG. Wings. Ja, det ved jeg ikke helt, om jeg vil have. Eller om jeg vil have. Jeg kan selvfølgelig ikke få det. Ja. Yeah. Nå. Okay, det var den første cases. Så lad os gå videre til den næste. Det er Armstead 2. Så ja. Yeah. Prøv lige at se. MP9'en ser nice ud. Og... SSG ser også nice ud. Og Duel Berettas ser også nice ud. Og OSPS ser også meget decent ud. P90 er her, okay. Ja. Og vi får Star Trek P250. Okay, okay. Hive. Ja, okay, 3,8. Det er fint. Jeg har kun lige allerede brugt $35, og jeg har tjent 11. Altså, der kan I se, når I åbner cases, så mister I penge, men til gengæld får I skin, som I vil bruge og sådan. Femmes, det er sådan en våben, jeg aldrig bruger. Ja. Og vi får... Tech 9. Blue Titanium. Okay. Okay. Og hvad får vi? Vi får... Fams igen. Wow. Don't cry, bud. Wow. Hvor er det flavet? Okay, sidste gang. Go. Vi får lort. Den har vi fået. Dammit. Der er 3 RP 250. Wow. Son, I am disappointed. Ja, det er jeg også. Lad os gå videre til Armstead 3. Den sidste case for den her episode. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at lave flere episoder. De her to, det ser nice ud. De er ret fede. Dolberettas. Jeg kan ikke udtale det rigtigt, det er derfor, jeg siger sådan. Den ser også ret fed ud. Og selvfølgelig vil jeg have knife. Ja. Hvis jeg får knife, så bliver jeg virkelig. Ja. Jeg kunne få Star Trek af... den er... Jeg kunne få Star Trek af CZ-75 Auto. Dammit. Stop. Wow. Den er sådan en lidt kedelig farve. Eller skin. Jeg får... dammit. Vi får Glock. Okay. Og anden sidste case. Vi får... Glock igen, hvad sker der? Blue Freezer. Eller Fisher. Pfizer. Try hard. Skal vi være med, at jeg får en lilla nu? Lilla eller lyserød? Mindst lilla. Kom on, giv mig en lilla. Lilla. Giv mig en. Hvorfor får jeg Glock 3x3? Jeg fik Glock 3x træk. Men ja, de to første jeg fik, det var field tested, og nu får jeg en minimal wear. Så ja. Så ja, mange tak for I så med i den her CSGO case simulator. Jeg ved ikke om det her det bliver episode 1, men hvis jeg skal lave næste episode, så husk at leave a like, fordi jeg vil gerne, hvis I leave a like, så ved jeg, at jeg kom. Hvad siger man? Så det er lidt ligesom, at hvis I liker videoen, så ved jeg, at I gerne vil se mig lave flere af sådan nogle videoer. Så ja. Yeah. Men I kan også like det, bare fordi I kan lide videoen, eller... Ja. Yeah. Men hvis I liker det, laver jeg næste, og hvis I ikke liker, så skal jeg nok lade være og bare sådan droppe det her. Men det styrer I selv. Ja, yeah, ja. Yeah. Så jeg ved ikke, hvad den næste bliver. Det bliver nok måske e-sports case. Hvis det bliver næste, I don't know. Der er også noget med sådan nogle emblems og capsules. All homesman og randomness. What? Hvorfor er der ikke pris på? Nå, nu skal jeg ikke rende rundt og sådan noget. Men
Så ja, mange tak for at se med i denne episode. Husk at leave a like, comment, subscribe. Og så ja, vi ses til, I don't know, til næste video.